Moin, og rigtig glædelig 6. december. Forsikringsselskabet skulle jo udbetale noget midlertidig erstatning og for mengraden, og der skulle jeg så have et eller andet beløb. Og forsikringsselskabet får jo så at vide, men den og den dato, der skal I jo så udbetale de penge, hvis I ikke har anket det inden, eller indgav en klage på det. Det havde de gjort, da dagen oprændt. Ugen efter ringer jeg ind til dem og siger, hvad sker der? Hvorfor retter jeg ikke ind efter det, hvad det skal stå? Ja, men den lå i bunken et sted. Det er fint nok, og det er jo fair nok. Ugen efter igen ringer jeg ind til dem. Er der sket noget? Jeg har ikke hørt noget fra jer. Jeg har ikke fået nogle penge rundt på min konto eller noget. Men den lå i bunken. Ja, det er fint nok. Men det er jo ligesom fra den der dato der. Og jeg ringer ind til dem ugen efter igen. Der er stadig ikke sket noget. Den ligger stadigvæk åbenbart i en bunke. Jeg ved ikke, om det er et standardsvar, de har, men det spiser jeg mig ikke af med. Og jeg vælger så at, jeg tror det er efter nogle uger, hvor jeg har ringet ind til dem en gang imellem, en gang om ugen, til dem og sagt, prøv lige styr på det der, fordi I skal jo udbetale det. Ankefristen er overskreden, I kan ikke gøre noget. Ergo skal I bare udbetale. I har jo ikke kunne finde ud af at sagsbehandle inden for den tid, hvad I har haft til det. Og så vælger forsikringsselskabet at sige, at den ligger i bunken, så du kan jo bare vente, til vi kommer ned i bunken. Og jeg tænker, jeg skal kraftedderperke mig i den bunke. Så jeg kører ud på kontoret, hvad Almindelig Brand har i Sønderborg. Kører ud, tager en bog med, og det er lidt at spise, og en madpakke og en pose med mine ting i, og en flaske vand. Og så sætter jeg mig på en stol. Først så siger jeg så pænt goddag, og jeg hedder Henrik, og jeg vil gerne have min erstatning. Fordi den har jeg jo krav på, fordi det har de jo sagt fra Arbejdsskadestyrelsen, at jeg skulle have. Og det skulle jeg jo have den og den dato, og det er ikke sket en skid. Så nu vil jeg godt have pengene, og jeg vil gerne dokumentere, hvornår jeg får pengene, før jeg kører herfra. Men jeg sætter mig herover og venter, så kan I jo komme, når I har fundet ud af, hvordan og hvorledes. Nej, det kunne man ikke. Siger, det kan jeg love dig for, at jeg kan. Så jeg satte mig pænt hen over en stol og satte mig hen og ventede. Da jeg så kommer efter en times tid, halvanden, hvor de render rundt som små myrer inde over deres kontor ude ved Almindelig Brand, så lige pludselig, så siger hun, ja, du skulle rigtig gerne have dine penge i morgen. Og lige pludselig, dagen efter, eller var det 2 dage efter, det kan jeg ikke huske, det er 10 år siden, fik jeg lige pludselig mine penge. Men at man skal banke i bordet på den måde og være irriterende. Det er måske lidt irriterende i deres hoved, fordi at jeg har ville fremskynde min sag. Så fik jeg pengene. Og jeg synes jo, det er ærgerligt, at man skal begynde at være sådan over for dem. Jeg kan desværre ikke gøre det i dag, med de penge, hvad de skylder mig. Fordi at det vil min advokat ikke være med til. Og sagen er nået op på så stort et niveau, og med så mange aspekter i, at det kan ikke lade sig give sig i dag. Men der bliver kørt med nogle advokater, og de styrer showet på en helt anden måde i dag. Men dengang gjorde det på den anden måde. Og det fik sat skub i tingene dengang. I dag kan man ikke gøre det på samme måde i min sag. Men mere om det senere. Ha' en fantastisk dag, og rigtig glædelig jul til jer derude. Og tusind tak, fordi I vil følge med. Jeg er benådet over, så mange har valgt at kommentere, og synes, at det er dejligt, at jeg deler ud af mine erfaringer og det. Så bliv endelig ved med at skrive kommentarer. Måske at dit spørgsmål det bliver læst op, eller besvaret her i en video. Tusind tak i hvert fald. Ha' det fantastisk, og god jul. Moin!